Jeg vil gerne lige læse et enkelt vers her fra Matthæus evangeliet, og det er i kapitel 6. Og jeg læser vers 33. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Det var jo så, ja, det er sådan set, kan det være en overskrift over vores liv. Hvis vi søger Guds rige og hans retfærdighed, den retfærdighed, som Jesus har vundet til os, hvis vi får fat i den, og vi søger Guds rige, så står der faktisk, så skal alt det andet gives jer et tilgift. Det er jo fantastisk. Men, som der blev også læst til at begynde med, at det er troen på, at det passer, det der står her i Bibelen. Det er vigtigt, at vi får den tro. Og hvordan skal vi få den tro? Ved at lære Gud at kende, og hvor ondelig han er. Og det gør vi ved at høre hans ord, og ved at læse hans ord, ved at have fællesskab med ham. Man vil jo ikke betro sit liv til en menneske, som man ikke kender. Så må man ligesom lære det at kende lidt, inden man tænker, ja, kan jeg stole på ham eller hende? Vi mennesker, vi er meget forskellige. Og det er ikke alle, man kan stole på. Selvom de ser flotte ud nogle gange. Og så kan vi blive narret. Og det ønsker vi ikke at være, heller ikke af Gud. Så derfor er det vigtigt, at vi lærer ham at kende. Og så kan jeg spørge, men hvorfor skal vi virkelig, er det virkelig nødvendigt at søge Guds rige først? Og hvad er det, når han siger først, mener han så? Hvad mener han egentlig med det? Og der står faktisk her, det er Jesus, der siger det her. Det er Jesus selv. Han siger, at selv mad, hvis I skal ikke være bekymret for, hvad I skal spise, eller hvad I skal klæde med. De helt almindelige ting, som er så, det er jo vigtigt. Vi kan ikke leve uden mad. Sådan her er det vores tilværelse. Vi skal da også have tøj på, især heroppe i Norden, at vi skal have masser af tøj på. Det skal jeg i hvert fald. Nogle gange synes Britt også, at jeg tager for meget på, men det må jo min sag jo. Men Jesus, han siger, at alle de der ting skal vi ikke bekymre os for. Og ved hvad vi mennesker har så let ved, og det er at bekymre os. Det har jeg i hvert fald. Men vi kan dele de bekymringer med Jesus, og det er fantastisk. Og så kan vi sige, jamen, hvorfor skal vi gøre det? Og så er det, vi må gå tilbage til det. Vi er skabt til fællesskab med Gud. Gud skabte os i starten. Og han, der står oven købet, han skabte os i første kapitel, så vi ligner ham. Du ligner Gud. Har du tænkt på det? Du ligner Gud. Gud ligner dig. Så står der også i kapitel 2, at han blæste livsånd ind i os. Og det står det ikke om nogen af dyrene. Han skabte dyrene, og det var... Der sagde han bare, bliv til, og så var der en hund, og så var der alle de der ting, som Gud havde skabt. Men med mennesket, den dannede han simpelthen med sine egen hænder, og skabte os, så vi lignede ham, og blæste hans egen ånd ind i os. Derfor kan et menneske ikke, det bliver aldrig slettet helt ud. Vores legeme skal dø selvfølgelig. Men vores ånd kan aldrig dø, for Gud kan ikke dø, og Gud bor i os. Guds ånd bor i os.
den ånd, der som har blæst ind i os. Så derfor, Gud han skabte os til fællesskab med ham. Og vi kan jo bare læse, jeg tænker jeg lige læse det ene vers fra kapitel 3, her i første Mosebog. Der står, ved aftentid hørte Adam og Eva, Gud Herren går rundt i haven. Der gemte Adam og kvinden sig for Gud Herren mellem havens træer. Og det der, at Gud han kom ind i haven og søgte efter dem. Han søgte efter fællesskab med dem. Han glædede sig til, nu er det ved aftentid, og så glædede han sig til, at han skulle være sammen med Adam og Eva. Og jeg tror, at det var gjort, jeg tror, han gjorde det hver eneste dag. Og det var, og så kunne de fortælle, hvad de har oplevet. De har fået nogle opgaver af Gud. De skulle se efter dyrene og passe haven. Og der var masser af opgaver, de har fået af Gud. Og Gud han var interesseret i, hvordan det går, det, hvordan har I det. Og Gud elsker dem, og de elsker Gud. Og de kunne ikke forestille sig andet end at have det fællesskab med Gud. Det levede de. Det var deres liv. Det var det, Gud skabte dem til, at have det fællesskab med Gud. Og her, så er det sker her, at vi ved, at det blev brudt med dem, mellem Gud, og det kommer jeg til lidt senere. Men der står også i kapitel 6, og jeg tror det er vers 6, at da Gud han så, hvordan det var gået med menneske, at de syndede, og de var virkelig optaget af sig selv, så står det, at han fortrød, at han havde skabt menneske. Det gjorde ham ondt helt ind i det eneste. For det var ikke det, han ville have, at de skulle gøre oprør mod ham. Og det er jo netop det, der skete. Et menneske var skabt til Gud, og den har, jamen det, jeg tror, det er Augustin, der siger, at et menneskes hjerte er uroligt, indtil det finder hvile hos Gud. Og sådan er det. Det er i hvert fald min erfaring. Og det tror jeg også, er jeres erfaring. Et menneske er skabt til fællesskab med Gud, og det finder ikke hvile, før de finder dette fællesskab med Gud. Og når man finder det, så har man også hvile og fred og glæde og liv. Så det er virkelig vidunderligt. Og man kan jo sige, når nu vi er skabt til Gud, så dur vi faktisk ikke rigtigt til de andre ting. Vi kan tage en bil for eksempel, hvis du har en bil. Den er bare skabt til at køre på vejen og transportere folk. Så det vil ikke være særlig praktisk at bruge den til en traktor til at plåge ud på marken med. Det tror jeg, kommer man ikke ret langt med. Og sådan er det også med mennesker. Vi er skabt til at være sammen med Gud. Og som vi synger, at elske Gud, og han elsker os, det der fællesskab. Og vi tjener ham, og vi ser på ham. Og det gjorde Adam og Eva i begyndelsen. Men der er så meget, at de ikke engang opdager, at de er jo nøgen. Så har de i hvert fald ikke kigget meget på sig selv. Så har de kigget på Gud, og på den opgave, de har, og på siger simpelthen, de levede sammen med Gud og for Gud. Og det er det, vi er skabt til. Så er der jo desværre det, der skete i haven, der var der to træer. Livets træ og kundskabens træ, plus alt det andet vedunderlige træer, der var. Og Gud havde sagt til Adam, at vi må spise af det hele. Alt sammen, også livets træ, men kundskabets træ, den må I ikke spise af. Den der, I gør det, så skal I dø. Og jeg er helt sikker på, at med de tænkte, ja, selvfølgelig gør vi ikke det. Aldrig kunne vi aldrig komme i tanke om, når Gud han ikke ønsker det, så gør vi det ikke det. Så de
de levede, og om det har gået nogen måneder, eller der er gået 100 år, eller hvad der er gået 1000 år, det er jeg ingenting om. Men på et eller andet tidspunkt, så skete der det, at slangen han kom ind i haven. Okay. Og den slange, det var simpelthen Satan, Guds modstander. Satan er Guds modstander. Og han har skabt sig selv om til en slange. Og jeg ved ikke, men jeg kunne forestille mig, at han måske hang op i træet. Og så kom Eva en dag, og så ved I, hvordan det gik, at de kom til at snakke sammen. Og Eva, hun gjorde en total fejltagelse ved, at hun begyndte at lytte til, hvad slangen sagde. Som noget, der var imod, og så sagde hun lige snart, den snakker om noget, der var modsat Gud, så burde hun straks have opfattet det, så det går da ikke. Hun sagde jo også først, jamen Gud har jo sagt, at vi ikke må røre ved det. Hun vidste godt. Hun sagde til slangen, jamen vi må ikke røre ved det der. Ja, men så siger jeg, slangen han var jo snedig. Ja, men Gud ved jo godt, hvis I går hen og spiser det her, så bliver I faktisk ligesom Gud. Så bliver I faktisk dem. Og Gud han vil ikke have, at der nogen skal være ligesom ham. Så hvis I gør det her, så bliver I ligesom Gud. Og det var det første, hun lyttede til ham. Og for det andet, så kigger hun også på den frugt, som hun tænkte, den ser da godt ud. Og det er sådan også, at vi mennesker i dag, hvis vi ikke er lyttet til Gud, men lyttet til mange andre røster, så bliver vi forvirret. Og det var det, Eva hun blev. Og så begyndte hun også at kigge på den dejlige frugt der. Og ja, den så jo godt ud. Og, jamen, bare lige en enkelt, det kunne der ikke ske så meget ved. Jamen, jeg er lige indrømme, jeg har også engang været ude at stjæle æblet. Ja, og i naboen sagde jo, men jeg havde det ikke godt med det bagefter. Nej, jeg tror, jeg havde lige så dårligt som Adam og Eva, der ville gerne skjule mig. Og så fik de to det æble der, og så skete der jo noget forfærdeligt. At det, som Gud har sagt, at nu kom døden ind i verden, og de fik et brud i forhold til Gud. Gud kunne ikke have dem inde i haven mere, i sin nærhed. Han var nødt til at skubbe dem ud, for intet synd, intet oprør kan være i Guds have. Så de måtte ud af ens have. De var bare ulydige. Og så de på sig selv, og nu begyndte de at skaffe tøj til sig selv. Og det næste, de gjorde, da Gud kom og kaldte på dem, ja, så dukker de lige pludselig op, efter han havde fundet dem. Og så siger de, Gud siger til Adam, har du spist af det træ der? Ja, men det var et af Evas skyld. Eller. Så er vi i gang med næste synd. Skyld den over på de andre. Og Eva, hun var ikke bedre, hun skyldte på slangen igen. Og ved, det er lige det. Sådan er vi mennesker. Det blev vores nye natur. Vi har fået en anden natur, end vi havde før. Den natur, hvor vi det var Gud, det koncentrerede om. Vi var sammen om, og vi var et med ham. Nu er vi faktisk blevet koncentreret om os selv i stedet for. Præcis på samme måde, som Satan var. Og Satan, han var ude på at selv at være Gud. Og det var det, han bildte også ind, at det kan I også blive. Så vi skal selv være Gud. Og det er det, som djævlen bilder os ind. Det er mig bedre, det jeg har her. Det er mig bedre, det jeg har her. Og sådan er det jo også med os mennesker. Vi er blevet fanget og fået en natur, der ligner djævlens mere end Guds. Vi er blevet egoister. Vi tænker på os selv. Mig,
mig. Jeg har jo nogle små børnebørn. Og når vi skal så lege sammen, og de render rundt og har det sjovt og dejligt, så kom jeg, morfar, se mig. Det er mig, det drejer sig om mig. Det behøver man ikke være ret gammel for. Så, og det hænger ved os hele livet, hvis ikke vi får en ændring på det. Mig. Og det går så dybt, jamen jeg er nogle gange så bliver chokeret over mig selv. Er jeg virkelig ikke blevet bedre endnu? Sådan er vi mennesker. Vi er blevet simpelthen smittet af det der. Så djævlen lykkedes med at narre os. Og nu har vi faktisk mere fællesskab med Satan. Af naturen er vi faktisk blevet mere lig Satan end lig Gud. Og det er jo en forfærdelig situation at være i. Og den verden, vi lever i, den er også blevet overtaget af Satan. Satan, han siger, oven købet til Jesus selv. Jeg kan læse det i Lukas 4. Der siger han til Jesus, Jesus, den her verden, den er mig overgivet. Så det er min verden. Alle de mennesker her og hele verden, den har jeg fået. Og det har han jo nok ret i, og ellers ville Jesus nok have sagt noget. Og også det, dengang Adam han faldt, så overgav han jo faktisk lederskab til Satan, i stedet for selv beholde det. Og det er det, der sker. Ja. Verden var overgivet til Satan, og den arbejder sammen mod Gud. Og det ser vi igen og igen og igen. Den frister mig. Det har verden, den har så mange dejlige ting. Ligesom det æble, eller ikke, jeg ved ikke, om det er et æble, men det er frugt, som Eva fik. Sådan er verden fuld af mange tilbud. Se her. Det skal du da have. Så det bliver vi let fanget af, vi mennesker. Og det betyder jo ikke, at vi ikke skal være interesseret i verden her. Det skal vi. Selvfølgelig skal vi det. Men Gud burde være den første i vores liv. Og det er han ikke i de fleste menneskers liv, og det er han faktisk ikke i nogens liv fra fødslen af. Jeg vil godt lige læse et ord fra... Nej, jeg tror, jeg læste den her fra, for den er, det er meget klart. Ja. Efeser kapitel 2. Der siger Paulus, jeg kan lige have det fundet her, en gang var I åndeligt set døde på grund af jeres synd og ulydighed mod Gud. I fulgte strømmen, altså strømmen, der, til hvad de andre mennesker gør. I fulgte strømmen og lå jer lede af tidsånden, den ånd, som ligesom råder i verden. I ejlød herskeren over de onde åndsmagter. Hvem er det? Det er Satan. Den ånd, som stadig styrer dem, der lever i oprør med Gud. Sådan har vi været alle sammen. Det har jeg også været. Det har I også været en gang. Vores livsstil afspejlede de lidenskaber, der beherskede os, og vi gjorde alt, hvad vores lyster og tanker lokkede os til. Og så står der, af natur var vi som alle andre under Guds vrede dom. Af natur. Vi fik en ny, forfærdelig natur, da Adam og Eva syndede. Og så kan vi sige, jamen det var jo dem, der gjorde det. Ja, det var det. Men vi er deres børn. Og Paulus siger det også tydeligt i Rombrevet kapitel 5. Det var Adams skyld, at synden
komme ind i verden. Og vi kan jo godt skælde ham ud for det. Men det kommer vi ikke rigtig nogen vegne med. Men heldigvis, så har Gud en plan. Gud har en måde at hjælpe os på. Og det ved vi er. Vi kender det. Gud, det skar ham i hans hjerte at se, at han har tabt os. At vi ikke var hans mere. At vi fulgte vores egne lyster. At vi gjorde, hvad Satan ville. Og derfor sendte han sin søn, Jesus, og lod ham blive et menneske, ligesom dig og mig. Og Jesus er det eneste menneske, der nogensinde har levet på den her jord, der aldrig har gjort noget forkert. Aldrig har syndet med Gud. Aldrig været i oprør med Gud. Han er det eneste menneske, kan læse om det i Rombrev kapitel 3. Der alle os andre er Adams børn. Jesus var jo sådan set ikke Adams søn. Han var Guds søn. Han havde en mor, der var menneske. Så derfor er Jesus både Gud og menneske i én person. Og det er jo noget fantastisk. At Gud vil blive menneske, så meget elsker han os. Så meget omsorg har han for os. At han vil blive menneske for at frelse os, for at hjælpe os ud af Satans klør, så vi kunne få et liv igen, så vi er hørt Gud til, så det er ham, vi er sammen med igen. Det er det, Gud gjorde, da han sendte Jesus. Der står jo i Johannes 3:16, som I kender så godt. Så højt elskede Gud verden, altså dig og mig og alle andre mennesker i verden, så højt elsker Gud i verden, at hver den, der tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at frelse den. Fantastisk! Så Guds kærlighed er sådan, og det er vigtigt, at vi ser det og forstår det. Han har simpelthen sendt sin søn, og så tog Gud alt synd og lagde på Jesus. Så var han offerlam, og han var en fuldkommen, det eneste fuldkommende menneske. Han fik al vores synd, alle andre menneskers synd lagt på sig, og derfor må han dø på korset. Det kan godt være, at Satan, han troede, nu har jeg fået fat i ham. Nu har jeg vundet sejr. Nu har jeg slået Guds søn ihjel. Men Jesus snarer ham. Jesus står op igen. Jesus lever i dag. Og derfor skal vi også leve. Fordi Jesus har sonet vores synd. Hver eneste en. Og alle menneskers synd. Hvis du er et menneske, så har Jesus sonet din synd. Så lige meget hvor forfærdelig du selv synes du er, eller andre synes du er, og hvor Gud synes du er, så har Jesus sonet din synd. Så fra nu af, når du har taget imod Jesus og tror på ham og siger, Jesus, hjælp mig, frels mig, tilgiv mig min synd. Det har du lov at komme til Jesus med. Og sige, Jesus, frels mig, hjælp mig. Det gør han. Og så giver han dig troen. Du må tro på, du må sige, ja, Jesus. Og hvordan får du troen? Ved at læse om Jesus, høre om Jesus, lære ham at kende. Så når du opdager, hvor vidunderlig han er, så får du virkelig tro på ham og tillid til ham. Og så siger Gud, jamen så er alt tilgivet. Så er du mit barn. Og Jesus selv, han lærte os at sige far til Gud. Han sagde, da han lærer os at bede, så siger han, sig far, du som er oppe i himlen. Min far. det er da fantastisk. Så vi børn af den himmelske far, og det har Jesus gjort. Og det synes jeg, jamen altså, det kan vi aldrig blive færdige med at glæde os. Og det er vigtigt, at vi tænker på det,
at vi beder til ham, og vi har fællesskab med Gud hver eneste dag. Hver dag. Så, og det gør en, det er det, der gør en menneske virkelig lykkelig. Det betyder ikke, at vi ikke har en masse problemer. Men, som der står her, at hvis vi søger Guds rige først, så skal han sørge for, at vi får alt det andet tilgift. Og Gud får, vi får hjælp i enhver situation. Vi kan godt komme ud fra ting, der er svære. Vi kan bare se på Paulus. Han har fået pisk, og han har fået slag, og han er blevet en sten, og han er siddet i fængsel, og så videre. Så det, man slipper ikke for problemer i den her verden. Det har Gud aldrig lovet os. Men han har lovet at være med os, og han har lovet at hjælpe os, og så står det i vores bibel, at som din dag er, skal din styrke være. Så du behøver ikke at gå ned en eneste gang, psykisk eller på nogen måde. Du kan se, og så når man er ved at gå helt ned. Ja, jeg læste en bog her for nylig om en mand. Han var præst, men han syntes, han kunne ikke komme nogen vegne med det hele. Og til sidst så gik han fuldstændig ned. Der så langt ned, at han gik ned i en kælder og lagde sig der på en sofa, han havde der, i mørke. Og så græd han og sagde, Gud, jeg kan ikke mere. Men vil du ikke godt røre ved mig og hjælpe mig? Og så lå jeg bare lige så stille, siger han. Og så kom Gud simpelthen og fyldte mig lige så stille. Så der, når vi er svage, så kommer Gud. Og vi sætter os lige til ham. Råbe til ham. Vi har grund til at bruge og mulighed for enhver situation at bede om Guds hjælp. Og han vil komme, og vi er stille og siger, herre, jeg er færdig, jeg kan ikke mere. Jeg er kommet til slutten. Og kommer han med sin fred, sin glæde, sit liv. Og ved hvad, det er simpelthen dejligt. Det er fantastisk. Nu siger jeg ved vej igen, men det må jeg ikke sige, Britta. Så det skal jeg prøve at lade være med. Men det er et fantastisk liv. Og så var det... Det rige, Jesus har, der er faktisk kun to rige her på jorden. Jeg ved godt, der er mange lande og mange rige, men vi har jo ikke set den eneste rige af dem, der var der før. De går jo ned ad hånden. De forsvinder. Hitler er ført væk, og nazisterne er væk, og kommunisterne er slået af væk. Og så videre. Alle rige i verden, og der har været mange, og er stadigvæk mange. Men de forsvinder alle sammen en gang. Men der er to rige. Og det er åndelige rige, og det er dem, vi har snakket om, nemlig Guds rige og Satans rige. Og det er åndelige rige. Gud er ånd. Og alt, hvad der er ånd, det kan ikke blive til ingenting. Det kan ikke forsvinde. For hvis, og Satan er også ånd, og alle under ånden er ånd, og vi mennesker er ånd. Vi er sådan set den eneste synlige skabning, der er ånd. Dyrene er ikke ånd, træerne er ikke ånd, men vi mennesker er. Vi har ånd i os. Så derfor, vi dør med vores legeme, der er vi ligesom træ og dyr og alle andre ting. Men med vores indre, det kan ikke blive til ingenting. Og derfor hører vi til i den åndelige rige, og der er kun to rige. Nemlig Satans rige og Jesu rige. Så enten hører vi til det eneste, eller det andet. Og det er jo simpelthen fantastisk, at Jesus har kommet for at hive os ud af Satans rige. For det lykkedes jo Satan at få Adam og Eva med, og dermed hele slægten. Så vi er faktisk med fra fødslen af, af natur, er vi med i Satans rige. Men Jesus kom og overvandt Satan. Og
for os med over i Guds rige. Og der er en helt anden dagsorden. I Satans rige, der er vi, jeg nummer et, nummer et. Men i Guds rige, der er vi koncentreret om Guds. Gud først. Vi kan lade være med, det er vores natur. Det nye rige. Så er det jo det med os mennesker. Vi bliver jo født. Ja, vi skal fødes. Der skal være en ny fødsel. Der skal komme. Du skal blive født på ny, hvis ikke du er det. Alle, der tilhører Jesus, er født på ny. Skal have den oplevelse. Har du mødt det og blevet født på ny? Jeg ved, det sker på mange forskellige måder. Nogle, de tænker måske ikke lige på det, men de har fået et forhold til Jesus, hvor de ved, jamen det er Jesus som et liv. De synger med på disse dejlige sange, fordi det er Jesus som et liv. Og så er der jo at de mennesker, som ikke kan fordrage den i Jesu navn, ikke fordrage korset, ikke eller ligegyldige med tingene. Og det er nok måske det mest, ja, mange danskere tror jeg, de er ligegyldige. Vi skal leve livet her. Og det er, og så er man, gør man ligesom, man er med i Satans rige, og det er jo faktisk forfærdeligt. Vi ved jo, hvordan Satan ender. Så står faktisk i Johannes åbenbaring kapitel 19, 20 og 21, at han ender, Satan, han ender, og hans, dem der følger med ham, alle hans onde ånder, de kom i, ja, ildsøen, står der lige frem. Og der skal de være altid. Og det værste er, synes jeg, og det er næsten ikke det, jeg holder ud og tænke på, at alle de mennesker, som ikke tager imod Guds frelse i Jesus, ikke vender sig til ham, men bliver sammen med Satan. De skal være sammen med ham i evighed. Og det synes jeg, det er ikke til at holde tænkt på. Det er jeg nødt til at overlade til Gud. Fuldstændig. Men det er det, Guds ord siger. Så derfor, vi må gøre alt, hvad vi kan, for at fortælle mennesker om Jesus. Jesus i centrum. Jeg kan godt lide, vi har fået det logo her i vores kirke. Jesus i centrum. Fordi Jesus er vores liv. Han er vores rening. Han er den eneste, der kan hjælpe os. Og når vi så er selv har fået det godt med Jesus, så er det også vores opgave at være med til at fortælle andre om Jesus. Så også de må lære ham at kende. For Jesus er livet. Jesus er livet. Så hvis du ikke er født på ny, og ikke er, og det er nyt for dig det her, så beder jeg dig om at begynde at læse i Bibelen. Begynde at komme og høre om Jesus. Og du skal opleve, at der er liv her. Os der er kristne, vi har det godt med det, og vi synger lovsange til Jesus, fordi han elsker os, og vi elsker ham. Det er simpelthen godt at være Guds barn. Så vi vil anbefale enhver, der også lytter på nettet, Jesus er dit liv. Søg ham, mens du har tid, og du skal opleve, han er din ven, og han er din frelser. Og du skal i al evighed få lov at være sammen med ham. Det er det, der står, at så højt elskede Gud i verden, at han gav sin søn den enbårne, for at den, der tror på ham, ikke skal fortabes. Ikke fortabes, men have evigt liv sammen med Jesus. Og far i himlen, det siger vi dig tak for. Tak for Jesus. Tak for din kærlighed. Tak for din nåde. Tak for din tilgivelse. Tak, Herre, at vi er dine børn. Halleluja. Og vi beder, Herre, for vort folk. Vi beder for Danmark. Vi beder om frelse for vort folk. Jesus, for vores unge, for vores børn, for vores teenager.
Jesus, send din ånd over os, det beder vi dig om. Herre, vi trænger sådan til, at du kommer og møder os med din hellige ånd. Jesus, kom og hjælp os.